Flåden af krigsskibe og fragtskibe, der skal hente kemiske stoffer i Syrien, opholder sig i farvandet mellem Syrien og Cypern, når de ikke er inde i Latakia og laster containere med kemiske stoffer. Korte bøger, skyd! Esbern Snars tunge maskingevær er vigtigt både til selvforsvar og til at beskytte fragtskibet Ark Futura. Med en ny besætning ombord er det derfor obligatorisk at holde skydeøvelser. Sammen med sine sensorer, så er Lynx-helikopteren Esbern Snars forlængede arme og øjne, så vedligeholdelse af rutinerne ved flyvning er også en del af hverdagen i ventetiden. Vi er klar at udgive. Er det klar? Det er dem, der sidder her imod skibet her. Lige sæt den lidt længere ud til kanten, så det ikke hænger fast i noget. Hvis vi er. Godt, er det klar? Vi kører. Godt, hold fast. Til havs med kemiske stoffer ombord får Ark Futura service fra Esberns gummibåd. Og når der faktisk materiel og personer mellem skibene, ja, så er sikkerheden i top. Derfor så kører vi kommunikation med vagtchefen op på broen, og så herned til sidedæk, hvor vi skal sætte fra. Og det er det, der er vigtigt med skibet her. Det er positioneret således, at vi kan sætte det mest sikkerhedsmæssigt og med den rigtige fart. Vi helst ikke have for meget fart på i forhold til, når vi sætter båden, da der kommer for mange spændinger i de liner, vi bruger til at sætte med. Derudover så bruger vi selvfølgelig hjelm til dem, som er ved kranen og også i båden, så de ikke får noget i hovedet. Når vi sætter, så får vi klar meldinger fra bådføreren, og vi melder op til broen, og så får vi lov til at sætte derfra. Og der sætter vi den sådan ret hurtigt, så vi kan få det overstået, og så trækker han væk fra skibet og smutter over til Ark Futura derovre. Når han så vender tilbage, jamen, så foregår det sådan set lidt omvendt. Vi får besked, at de er på vej tilbage, og så går vi an på og gør klar til at trække dem op. Det gør vi med, at vi sætter først en line på, så de har fat i skibet, gummibåden, og så tager vi kran på ned til dem, og så hejser vi dem op derfra.